Okay, ladies and gentlemen, we're now going to move to the second of our ladies' semi-finals, but I know you'd like to give a round of applause for Keller, who's going to do the marking for this, our second semi-final. Okay, the second ladies' semi-final in the Danish Open. Please welcome our first player. She's a Netherlands international, the Dutch Open and British Classic semi-finalist. Please welcome Noah Lynn van Leeuwen. And Noah Lynn's opponent is a former Wimau World Masters champion, an England international. Please welcome Dieter Hedman. Jeg er sikker på, at velkomsten til os to tilbage i kommentatorboksen er lige så varm og glædelig som velkomsten til Dieter Hedman. Hun er i den grad en populær skikkelse her i Esbjerg, og det var hendes velkomst til scenen tydeligt præg af. Jeg synes, der er lidt mere stille og afdæmpet jubel heroppe bagerst i Grandly Hockey Arena, hvor vi sidder. Der er ikke umiddelbart mange, der klapper hver gang vi går på, men det er jo i virkeligheden også duellanterne nede på scenen, der er i fokus her, så lad os nu bare acceptere, at det er sådan, det er. I billedet, hollandske Noah-Lynn van Leeuwen, 5. seedet her ved dagens Søborg Denmark Open 2023, og i billedet lige nu, 3. seedet Dieter Hedman, 63 år, så når vi siger, at hun er med til 1994, så er det jo i sig selv ikke underligt, at der er over på banen, men ikke desto mindre beundringsværdigt, at hun på den måde holder det her tårnhøje niveau. Ja, det bliver der også behov for Noah Lynn van Leeuwen. Hun tilhører altså eliten, ikke bare her ved Søgaard Denmark Open, men også på hele den internationale damescene. Hun er forholdsvis ny på den internationale scene, men har i den forløbende sæson leveret fornemme præstationer, også på PDC's Women's Series, hvor hun ligger med det 6. højeste sæsongennemsnit på 74,65. Dieter Hedman, som i indeværende sæson har trukket sig en smule væk fra PDC's dametur, som hun ellers har spillet en del gennem de seneste sæsoner, men også et resultat af, at hun er, selvom hun fortsat er blandt de bedste, så er hun en skygge af sig selv for bare en håndfuld sæsoner siden, hvor hun var blandt verdens 3-4 bedste damespillere. Men kan altså fortsat være med her ved Søgaard Denmark Open. Bestemt, og topniveauet er stadigvæk højt for Dieter Hedman, men der er måske lidt længere imellem. Vi ser det, men det er jo tydeligt, når vi ser hende på scenen her med triplerne allerede, at hun ved stadig, hvor de sidder. De har ikke flyttet sig, siden hun begyndte at spille dart for mange, mange år siden. En god start for begge spillere, ikke kun for Dieter, men absolut også for Noah Lynn van Leeuwen. Men også en spændende spiller, Noah Lynn van Leeuwen. Det kan meget vel blive en spiller, som vi kommer til at se meget mere i de kommende år. Hun er bare 26 år gammel, og
som nævnt forholdsvis ny på den internationale scene, så til trods for, at hun er et relativt ubeskrevet blad, så har hun alligevel præsteret nogle fornemme resultater gennem de seneste 12 måneder, og derfor er der god grund til at antage, at vi kan se meget mere til hende i fremtiden. Ja, der var lige et kort øjeblik mulighed for en 160-lukning her for Dita Hedman, men brændte anden pil over i etteren, men spiller sig stadig fornuftigt ned på de 80, og Nordlin van Leuven har altså brug for en triple 18 for at give sig selv muligheden for en lukning. Nej, den følger bare efter den anden, men det tæller ikke. Ja, skidt indgang fra Nordlin van Leuven. Blanding af uheld og lidt sløseri på sidste pil. Dita Hedman skal ind og forsøge sig på de 80. To muligheder nede i dobbelt 10 for en 1-0-føring. Og den er der. Hun bryder udlægget. Dita Hedman. 17 dart. God start på opgøret her fra bundrutinerede Dita Hedman. Ja, der må man så bare sige, at hun viser klassen. Har indtil videre i dag ikke præsteret et gennemsnit over 70. Dita Hedman det højeste gennemsnit i dag. I de foregående fire kampe lød på 68,32. Så hendes bedste præstation er altså 10 point lavere end Nordlin van Leuvens turneringsgennemsnit, hvilket jo alligevel siger en del. Men det gør det her også, for Dita Hedman, hun har jo altså rutine og erfaring som få andre, og det er muligvis det, vi ser, kommer til at gøre sig gældende i denne her semifinale. Ja, så ved jeg ikke, hvor meget hun kan bruge det til, at hun jo også har rigtig mange gode oplevelser med for Denmark Open. Det er jo selvfølgelig i sig selv svært at bruge i den enkelte kamp, men hun ved jo da i hvert fald, at hun førhen har leveret gode resultater i Danmark, og hun jo generelt går ind til de her events med en meget god mavefornemmelse og en god historik. Det i sig selv er nok til at overspille sit niveau. Markant er jeg ikke sikker på, men det må give en eller anden form for ro og tryghed. Jeg har blandt andet hørt den tidligere top 10-spiller på PDC's verdensrangliste, Paul Nicholson, talte om netop det her emne før, at det har en betydning, når man går ind på et spillested, at man ved, man har vundet der før. Og så er det næsten ligegyldigt, om banen den er stillet op anderledes, eller om det er nogle andre spillere, der deltager i feltet. Det betyder noget for langt de fleste spillere, at de ved, jamen jeg har opnået succes her tidligere. Og selvom man kan sige, at Dita Hedman er på udebane, hvilket hun naturligvis er, når hun er i Danmark, men så ved hun jo, at hun er en højt elsket dartspiller på de her kanter, og det må i sig selv også give en følelse af, at man er lidt på hjemmebane, og det bare hendes velkomst selvfølgelig også præg af, da hun gik på scenen. Ja, det er jo ikke kun i Danmark. Der er få dartspillere på tværs af herre- og damerækkerne, der oplever så meget kærlighed fra fans og seere, som Dita Hedman. Hun er et ikon i dartsporten, og som du var inde på, 63 år gammel, Jesper. Ikke at man kan se det, men når man så ved det, så afkræver det dyb respekt. Bestemt. Og man kan sige, hele hendes personlighed, hele hendes karisma og autoritet på scenen og i sporten er selvfølgelig også det primære, der afføder den respekt, der er for Dita Hedman. Altid en vældig og behagelig personlighed at have med til de her events. Og en god repræsentant for både sporten og damedarten i særdeleshed. Sportsligt og personligt. Og vi har før omtalt spillere med nogle flotte kast. Daniel, når vi ser Dita Hedman fra siden, vi har set det nogle gange, så må vi også erkende, at Dita her. Mulighed altså for en 144 lukning fra Dita Hedman. Den sidste skarphed manglede, men understreger bare vildt godt højt niveau, vi ser. Nordlin van Leuven brænder en bull. Mulighed. Og så er det altså Dita Hedman, der med dobbelt 6 kan gøre det til 2-0. Ja, den er der. Flot. Jamen, som du så fint var ved at lægge op til, jamen, så lad os prøve at tale
om Lisa Hedmans kast, for selvom hun lever op til rigtig mange af de her grundelementer, vi taler om i det gode dartkast, altså står stille, når hun kaster og får strukket armen igennem, så kan man jo ikke se bort fra, at der er jo meget bevægelse i kroppen, mens hun kaster. Særligt i armen er der mange bevægelser undervejs, og det vil også sige, at hvis du vil kaste pilen ens hver evig eneste gang, jamen så er der også flere fikspunkter, der skal times fuldstændig korrekt hver gang. Der kan man sige, at Nordlind van Leuvens dartkast er mere enkelt, men det betyder selvfølgelig ikke, at man er en bedre dartspiller af den grund. Lad os prøve at se her, så man kan se, der er meget bevægelse i Dieter Hedmans dartkast, men det ændrer ikke på. Ja, det er fantastiske billeder, både af Dieter, men også af det, der sidder i skiven. 140 fra Dieter Hedman. Vi får lige kastet her fra Nordlind van Leuven. Flot gennemført kast. Ja, grundlæggende man kan sige, særligt på den sidste pil her, og det er jo interessant at se, hvis vi kan se det en gang til, om det er et gennemgående karakteristik her, men der får hun ikke strukket armen fuldstændig igennem, og det er jo det, der ganske kendetegner det gode dartkast, det er, at man laver det på præcis samme måde hver evig eneste gang. Jeg synes, vi har set en tendens til Nordlind van Leuven også har det her med, at hun egentlig går skridtet frem allerede i det, hun kaster den tredje pil. Ja, det er faktisk godt set. Det er selvfølgelig ikke noget, man anbefaler i forhold til at sikre sig, at dartpilen bliver sendt afsted på samme måde hver gang. Men lige nu, hvis vi skal rette øjnene mod Dieter Hedman, så er hun totalt dominerende. Mulighed altså her for en 161 check-out. Ja, er der det? Hvor er det her fremragende? Hvor er det her vanvittigt? Hold da fast. Dyb, dyb respekt. Vi har snakket om det før, men en 161 check-out, Daniel, det er ikke givet, vi ser det igen den her weekend på scenen. Og selvfølgelig, hvis det skulle være nogen, skulle det selvfølgelig være Dieter Hedman, der hiver den slags frem. Ja, så er der jo Fallon Sharrock, der har tilnavnet Queen of the Palace. Her der har vi altså Queen of Grandly Hockey Arena. Ja, det hører med til historien, at Nordlind van Leuven, hun er jo slet ikke kommet i gang i den her semifinale i forhold til, hvad vi har set tidligere i turneringen. Men selv hvis hun havde spillet op til det niveau, vi har set tidligere, så var det altså stadigvæk Indita Hedman, der havde været den dominerende skikkelse. For hold nu fast, hvor har hun været god. Jamen, det er jo dybt imponerende. Altså, at have været med blandt eliten i så mange år, og nu som 63-årig. Altså, vi taler om, når herrespillerne, de begynder at runde 50-55, så stiller vi dem hele tiden spørgsmål. Har du planer om at stoppe karrieren? Hvordan kan de blive ved med at præstere? Men 63, Jesper, det er alligevel imponerende. Og burde også være en stor inspiration hos mange. Det er jo fantastisk, når dartsporten igen viser, at alder ikke nødvendigvis behøver at være en hindring. Ja, knap så god sidste pil her, men det er selvfølgelig stadigvæk en Dieter Hedman i cruise control. Ja, om det bliver 4-0, det er nok for tidligt at sige, fordi Nordlind van Leuven har fået fornuftigt fat i opgøret igen her. Spiller sådan ned på 121 efter 12 pil, og vi må formode, hun jo da som minimum kommer til en gang mere. Omvendt synes jeg, vi kan se, at niveauet fra Dieter Hedman har været en lille smule aftagende her i det fjerde læg. Det har i hvert fald været knap så overbevisende, som vi har set tidligere. Det står også nu 131 efter 15 pile. Så jeg vil sige, en kombination af, at Nordlind van Leuven lige får lidt mere tur i pilene, og at Dieter Hedman måske ikke kan holde helt samme høje niveau, så er der altså belæg for, at Nordlind van Leuven kan spille sig tilbage i opgøret. Lad os se her, Dieter Hedman ind på 131. Jeg kan ikke se, hvad hun har ramt indtil videre, men der er ikke noget, der tyder på, at hun lige ved at lukke opgøret. Nej, jeg spiller så på 32, og det betyder altså, at Nordlind van Leuven nok ikke skal
smide for meget rundt med pilene, hvis det er uden for dublerne. Altså, tre pile over, og så er der altså mulighed for en relativt stadigvæk flot afgørelse her, for Dieter Hetman har brugt 18 pile på at stå på 32, og kan altså tage en 19 darter her i dobbelt 16. Det er helt tæt på. Muligheden på dobbelt 8 for en 4-0 sejr. Ja, så skal Nordlind van Løjven, hvis hun vil leve op til sit hidtidige turneringsniveau, jo bare sørge for at få reduceret til et 3. Nej, så er det dobbelt 10. Den var der, Daniel, og vi må sige, at Ditas niveau faldt en smule her i det fjerde læg. Jo, ikke imponerende fra Nordlind van Løjven, men det var nok til at bringe sig tilbage, og nu har hun altså selv udlægget, og kan hun udnytte det, så står der måske lige pludselig 2-3, og så er alt åbent igen. Og selvom der er lang vej, Jesper, og at gennemsnittet der er 20 points forskel, så sidder jeg alligevel med en forestilling om, at den her kamp, den kunne sagtens tippe over til hollandsk fordel. Dieter Hetman har spillet over det niveau, vi har set tidligere i dag. Nordlind van Løjven, hun har forløbig spillet under det niveau, vi tidligere har set i dag. Hvis det udligner sig, som det ser ud til, er tilfældet rigtig stærkt tilbage i Nordlind van Løjven, så kan det sagtens gå hen og blive meget, meget dramatisk til sidst. Og det er jo også det, som dartsporten kan, ligesom selvfølgelig mange andre sportsgrene, at netop som vi nærmest havde smidt Dieter Hetman op på finalescenen mod Irene Armstrong, jamen så er vi altså lige nu i en position, hvor intet er afgjort. Og selvom hun selvfølgelig skal vinde det her læg, Nordlind van Løjven, så tror jeg også, at Dieter Hetman lige nu har den indgangsvinkel til det, at det er det næste læg, der bliver det afgørende. Det er der, hun har udlægget. Det er det, der bliver det helt, helt vigtige for hende herfra. 93 tilbage, og får en 19'er. Spiller sig på 74, og Dieter Hetman langt, langt, langt derfra med 347. Ja, hun skal faktisk være gået op i triple 20 der, hvis hun har haft to triple 20, og så har hun spillet sig ned på 170. Og det underbygger måske, Daniel, at fokus for hende er allerede på næste læg, men ikke desto mindre havde hun gjort det. Så havde der været en lukningsmulighed nu. Nu kan hun ikke gøre andet end forsøge at spille sig så langt ned som overhovedet muligt. Det vil nok kræve minimum to tripler. Den ene var der. Og lad os se Nordlind van Løjven. Dobbelt 20 for en reducering til 2-3. Ja, den var der og spiller sig i den grad tilbage i opgøret. Det her, Daniel, bliver afgørende. Det til Hetman har udlægget. Er foran 3-2. Det ligger til hende, men niveauet fra de sidste par legs vidner i hvert fald om, at det bestemt ikke er afgjort. Nej, overhovedet ikke. Og Daniel, lige som du siger, så er det vigtigt for Dieter Hetman at komme godt fra land i det her læg. Hvis hun har fortalt sig selv, at det er nu, det skal afgøres, så er det selvfølgelig alfa og omega, at hun kommer i gang med en triple fra starten af. Og at hun ikke skal slås videre med niveauet i det her læg. Så på den fasong kan man sige en god start for Dieter Hetman, men van Løjven giver ikke så let op. Det, som Dieter formentlig vil have i baghovedet, det er, hvis jeg kan lukke det her læg i 18 dart, jamen så tvinger jeg Nordlind van Løjven til at skulle bryde i 15. Og selvom det selvfølgelig godt kan lade sig gøre, så er det en stor opgave, så Dieter Hetman, hun befinder sig selvfølgelig i en gunstig position, men det kræver også, at hun leverer og står under for det pres, som Nordlind van Løjven smider på hendes skuldre. Præcis, og nu fik hun så en indgang, hvor hun ikke fik tripler med, og med afsæt i det sæt, hun lige kommer fra, så vil der selvfølgelig også være en lille djævel på skulderen af hende, der måske mener hende om, at det ikke har været helt gnidningsfrit for hende de sidste par legs. Så igen her slåsser hun lidt med det. Ja, lige præcis. Det er fornuftigt nok, men det er i hvert fald ikke noget, der vidner om, at hun bare er i kontrol ned mod en 4-2-sejr.
Altså, selvom det ikke er prangende fra nogle af partnerne lige nu, så hvis man udelukkende skal kigge på kropssproget, synes jeg jo alligevel, at det er Nordlind van Leuven, der ser ud til at være mest på toppen. Og man kan sige, at Daniel nede 3-0, så har hun heller ikke grund til andet end at være på toppen ved, at der nu står 2-3 Nordlind van Leuven. Hun havde jo måske også selv set, at det her det var ved at være slut, så der er ikke så meget andet at gøre end at slappe af i skuldrene og have smil på læben og se, hvor langt det rækker. Og hun er i den grad med i opgøret endnu, den 26-årige hollænder. Og så selvom vi har set meget fantastisk dart på scenen i de foregående kampe her på finalebanen, jamen så synes jeg, at vi mangler at se dramatik på finalebanen. Så derfor vil det være fantastisk, hvis vi kan komme ud i sidste afgørende læg. Men lige nu der er det faktisk dramatisk nok, som det er. Der er i hvert fald pres på Dita Hedman for at komme godt ned her fra de 193. Ja, så kan du sige, Daniel, skulle det gå hen og blive 3-3, så er det jo svært at argumentere for, at der er nogen, der måske har momentum og optur, fordi så er det reelt set et læg, og den stærkeste vinder. Og der tror jeg, man er bedre i stand til at nulstille sig begge to. Uanset hvor meget optur du har, så ved du også, at det er nu, og nu er det sidste chance. Og så er spørgsmålet også i et potentielt sidste afgørende læg. Jamen, hvem sætter man liden til? Nordlind van Leuven, hun har godt nok udlægget, men det er Dita Hedman, der har erfaring på sin side, og altså, det her, det kan godt gå hen og blive rigtig, rigtig spændende, Jesper. Ja, bestemt. Lad os se Nordlind van Leuven, 72. Er det en triple 7, Daniel? Så er der 51 tilbage. Ja, det er dobbelt 10 tilbage her. Det var en single 7. Og så kan det jo blive afgjort allerede nu. Det kan det. Dita Hedman, 80 tilbage, og fortsat 23, så er det dobbelt 10 for kampen. Jeg kan godt forstå, at hun stopper op. Ja, den var langt væk. Ja, det var den, det også. Og det lignede altså ikke, at den pil forlod hendes hånd særlig overbevisende. Nej. Hun er også mærket af omstændighederne her, Dita Hedman. Og det fortsætter altså lidt endnu, for vi skal ud i et sidste afgørende læg. Nordlind van Leuven har udlægget det her syvende læg. For første gang i dag, vi er ude i det syvende og afgørende læg. Den var altså helt nede i sækken. Vi var ved at binde snor rundt om sækken, men hun har kravlet sig op. Og i den grad tilbage i kampen om at skulle møde Irina Armstrong i finalen. I damerækken ved Søgaard. Denmark Open 2023. Ja, det ligner altså også, at begge spillere, de lige nu er mærket af de forudsætninger, som de skal spille under, selvfølgelig er de mærket af presset. Og hver en triple er så uendelig dyrebar på det her tidspunkt. Og det er jo spøjst, Daniel, for jeg tror, at begge spillere vil i tilfælde af et nederlag gå ned og være skuffet. Nordlind van Leuven, der har spillet en formidabel turnering hele vejen igennem, vil være skuffet over, at det ikke holdt hele vejen. Dita Hedman foran 3-0 vil jo være skuffet over, at det ikke holder hele vejen. Omvendt kan man sige, at vinderen vil også være glad. Nordlind van Leuven var jo så på samme måde bagud og kommer tilbage i opgøret, vil være jublende lykkelig. Og Dita Hedman vil være glad over at slå en spiller, der er så god, så man kan sige, at det vil virkelig både gøre ondt og gøre godt, uanset hvordan udfaldet bliver her. Der er ikke nogen, der vil gå ned og udelukkende være det ene eller det andet. Men lige nu der ligner det altså, at det er rutinen, der kommer til at blive afgørende. Nu har hun i hvert fald Dita Hedman det, vi kalder stjålet udlægget. Så vil en triple det skal jo holdes ved lige, selvfølgelig. Ja, det er jo okay. Det hjælper på det. Det gjorde det i hvert fald, for det er ikke fordi, man sidder tilbage med en forventning om, at Nordlind van Leuven, hun klasker to tripler i skiven. Ja, det gjorde hun jo så, Daniel, men den ene talte lidt mere end den anden.
det er altså stort set dødt løb her fra de cirka 200 godt og vel point. De er tabt for 208. Nu er det en van Leuven efterfølgende nu med muligheden for 220. Oj, den sidder godt. Og Daniel, så er billedet bare vendt fuldstændig på hovedet igen. Det er. Og det er jo det, der er udfordringen med, at de ikke rigtig har ramt de store scorer. Når den så kommer den ene, så vender den billedet fuldstændig om. Jamen, det er fantastisk uforudsigelighed. Ja, Dita, det er jo i kombination med Nordlind van Leuvens 140, så er det her jo bestemt ikke optimalt fra The Dark Destroyer, Dita Hedman. Så kan du få lov at brillere med kaldenavnet til Nordlind van Leuven, Daniel. Ja, men lige nu der er kampen jo selvfølgelig så intens, Jesper, at det kan jeg jo slet ikke få ud over mine læber. Den pinlige sandhed er, at jeg ved simpelthen ikke, hvad hendes kælenavn det er. Og så en 15'er eller en 19'er her, Dita Hedman. Ja, det bliver en 2'er. Nordlind van Leuven. Matchpil på dobbelt 8. Ja, det er et godt forsøg, og den sidder måske lidt skidt, men man kan måske bruge den som bande til... Nej, det bliver ikke nemt det her, Daniel. Og hun gør det alligevel. Det er ganske imponerende for den der en. Jeg tror, hun er lidt overrasket og overvældet i virkeligheden. Nordlind van Leuven var stort set borte i opgøret bagud 3-0, men bringer sig altså i den grad tilbage. Ikke et imponerende gennemsnit i forhold til, hvad vi set tidligere, men det er formentlig sekundært i hendes evaluering af kampen lige nu. Det primære det er, hun er videre til finalen. Hollandske Nordlind van Leuven kan se frem til finaleopgør mod tyske Irene Armstrong. Først skal vi dog have de to herres semifinaler på scenen, og den første dag er mellem den regerende verdensmester Neil Duff, første seedet her ved Søgaard Denmark Open, og 24-årige danske Jeppe Møller Stolt. Vi er tilbage om et øjeblik, vi er endelig hængende. Det er ikke slut.